Okay, okay, okay. Vi skal ikke komme herover, hvis vi finder... Frej, er du nu en lort igen, Frej? Vil du også være mega mandig? Så køb dig en mandig t-shirt, hoodie, plakat, musemotte eller bog. Inde på denmandighjel.shop. Venner, det bliver tid til endnu mere gemmeleg. Og jeg ved jo, I elsker gemmeleg på kanalen her, men ved I hvad? I skal ikke gemme likesene væk. Bare smadre like-knappen, fordi så finder jeg et endnu bedre gemmested i gemmeleg. Oh yeah! Det første, vi lige skal her, det er nu. Jeg ved faktisk ikke, om jeg er blevet seeker, eller om jeg skal gemme mig. Og det ser ud som om, vi skal i supermarkedet og gemme os. Ved du, jeg stemmer på supermarkedet. Jeg stemmer på supermarkedet, fordi hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Vi har vundet supermarkedet før, så det skal vi da også i dag. Nu skal vi her. Hvad skal vi gemme os som den her gang? Sidste gang, der gemte jeg mig som en controller, og det gik rigtig godt. Det gjorde det altså. Spørgsmålet er, vil de kunne finde mig som en controller i dag? Sådan der, okay. Jeg starter, simpelthen ud med at være en controller igen. Og hvorfor ikke det? Altså, det kan vi da lige så godt prøve. Sidste gang, der fik vi en super fed kameravinkel, mens vi lå her. Vi kunne rigtig ligge og holde øje med alt, der skete, og det skal vi også i dag. En anden ting, vi også skal, det er, at vi skal bruge nogle mønter. Jeg har købt lidt flere mønter, fordi vi skal have lidt flere ting, vi kan gemme os om. Og det glæder mig rigtig meget til. Okay, lad os prøve at se nu. Er de der i gang, ikke? Hvem er det, vi har herude, ikke? Lazy Bee, den dovne bi, skal lede efter folk. Så har vi... Nico? Jeg er lidt i tvivl. En Lazy Bee kommer forbi her. Superpigen09 er i gang med at flække en bærbar derovre. Lazy Bee flækker en indkøbsvogn. Ved hvad, I skal ikke flække mig herover. I skal ikke flække mig herover, vel? Vi kunne godt bevæge os lidt. I skal lige kigge væk, tak. I skal lige kigge væk. Nej, du skal ikke komme herover. Mika, du skal ikke komme herover, fordi jeg skulle lige til at bevæge mig lidt. Oh, jeg bevægede mig lidt. Så er det. Oh yeah. Folk har sagt til mig, at jeg skal huske at bevæge mig lidt, fordi så bliver jeg MVP. Ja, eller har større chance for at blive MVP. Så jeg skal gemme mig som en lille genstand, og så skal jeg bevæge mig lidt. Jeg har bevæget mig én gang. Jeg er rimelig sikker på, at det ikke er nok til at blive MVP. Fordi ham her, Joachim derovre, ikke? Han er altså noget... Han er gemt... Mika? Fandt han Joachim? Han fandt ikke Joachim! Lad os prøve at se. Jeg har bevæget mig lidt. Jeg har bevæget mig en lille smule. Okay. Joachim og mig, jeg tror, han hedder Joachim, ikke? Joachim og mig, vi gemmer os lidt herover. Lad os prøve at se. Altså, vi har Lazy, vi har den dovne bi derovre. Det er godt, dovne bi. Gem du dig bare lidt derovre. Jeg er nødt til at låse min position. Han set mig. Jeg ligger lidt. Jeg er den sidste, der er tilbage. Det er ikke godt. Åh, nej. Nå, men vi klarede det, så længe vi kunne, ikke? Og jeg har også helt glemt, der er julegaver. Dem skal vi da også åbne. Det skal vi da også. Lad os lige prøve at se. Dem har vi glemt at åbne. Vi har sikkert nogle stykker. Vi har 6 julegaver. Lad os åbne nogle julegaver. Fordi de kan også give os mønter, som vi skal bruge. Ja. Ej, vi fik de der julekugler der. Julebjæller. Dem skal vi ikke bruge. Vi skal ikke bruge dem til noget. Skal vi ikke? Ja. Det kunne godt være, at vi blev seeker næste gang, faktisk. Det vil jeg faktisk ikke afvise. Kan vi ikke bare åbne dem alle sammen på én gang? Det ville være fedt. Vi seeker den her gang. Jeg prøver lige at åbne dem her, inden vi går i gang. Okay, det er lidt dumt. Vi spilder lidt af vores tid her på at åbne den her, men nu kan vi lige prøve at se. Kan vi se noget imens? Ja, det kan vi godt, ikke? Derne. Vi fik 200 mønter. Det er faktisk godt. Det er 2 forklædninger. Hallo? Mus! Hvad sker der med... Mus! Hallo, hvad sker der, Mus? Hvorfor du... Stop med det der. Kan jeg få den der væk, eller hvad? Mus, jeg er faktisk seeker her. Nå, nu virker min mus igen. Det var godt nok mærkeligt, det der. Hallo. Okay, jeg er stadig en heks her, ikke? Og jeg har slet ikke fået noget ud af det her. Jeg er rimelig sikker på, at der ikke skal være så mange af dem. Den der er også for meget. Og det var den ikke. Jamen, den her over, den for meget. Nej, det var den ikke. Hvad med skærme, som... Har den altid været den der? Skal vi virkelig bruge så mange skærme? Det skal vi da ikke, vel? Okay, vi skal snart have nogle flere liv, fordi... jeg flækker for meget her. Lad os lige prøve at se de stole her, ikke? Det ser rigtigt nok ud. Og vi tager nogle juleklokker. Det gjorde vi overhovedet ikke. Hallo? Sådan, det er du. Lad os se engang. Der er altid nogen, der er de her sådan... Den har altid været der, den bil der. Jeg er lidt tvivl. Jeg har kun
3 hjerter tilbage, så jeg vil kun slå på ting, hvor jeg er sådan rimelig sikker på, at de skal ikke være der. Og jeg er faktisk ikke sikker på noget som helst af det. Der er også biler og alt muligt. Skal vi lige gå herind? Plejer der at være så mange pizzaer? Okay, ja. Vi skal have nogle liv, ellers kommer det aldrig til at gå godt. Jeg må ærligt indrømme og sige, at jeg ikke helt ved, hvad der skal være der, hvad der ikke skal... der er en... Der er hjælpe ledetråd herovre. En ledetråd, lad os prøve at se. Et lys. Okay, et lys. Jeg ved ikke, hvor meget det hjælper mig lige nu. Stearinlys, for at være eksakt. Okay, er det den der? Okay, jeg har kun et liv tilbage. Jeg skal virkelig have noget mere, medmindre jeg er sikker på ting. Og jeg er overhovedet ikke sikker på ting på det her map her. Damn. Så vi har så et lys, der gemmer sig et eller andet sted, medmindre de andre har fundet det. Kunne vi godt lige få nogle liv, tak? Jeg vil virkelig gerne have nogle liv. Ja, jeg tør ikke slå på noget, medmindre vi lige får noget ekstra liv. Der er stadig lys. Okay. Hov. Nej, jeg kom til at trykke. Hvad der? Nå, ved du hvad? Det vil gøre nu, ikke? Nu kører vi noget mere til vores samlinger, mens vi venter på, at vi rent faktisk kommer i gang med at skulle gemme os. Så vi har fået en coconut drink. Drink. Det var rigtig elegant sagt. Lad os prøve at se. Så har vi en tavle til skolen. Hvad får vi mere? Vi får en bjørnefælde. Eller bare en fælde. Jo, det er sådan en... Ja, en bjørnefælde. Er det ikke det, det hedder? Jeg tror, det hedder ikke. Så har vi en krokodille. Jeg synes bare ikke, det er godt at gemme sig som et dyr i zoo. Men ja. Et æble. Den er altså god. Hvad mere? Vi har fået en spand til zoen. Okay, vi manglede virkelig også noget til zoen, vil jeg sige. Så har vi fået en hamburger drink. Okay. Og vi har fået en ridder til museet. Ved du hvad, vi skal lige åbne. Vi har lige 10 mere, vi kan åbne her. Vi har 10 mere, vi kan åbne. Et skærebræt. Ja, til restauranten. Skærebræt til restauranten. Så har vi en drink. Vi har fået nogle helt vildt fede nogen denne gang. Det er alle mulige små gemmeting. En nissehue. Ja. Yeah. Så meget ja. Yeah. Så har vi fået en legetøjspakke. Den kan vi også bruge. Ja, og hvad har vi mere her? En stol til Haunted House. En rusten stol, for at være præcis. En rusten stol. Okay, vi kan lige nu åbne nogle flere her. Er det der sandbag-sæt? Okay. Jeg tror ikke, jeg skal være den, der leder efter folk den her gang, for det gik rigtig dårligt. En økse til Haunted House. Okay, vi kan lige åbne resten senere. Hvad skal vi prøve? Vi har fået noget til camp. Vi har fået noget til det hele her. Så jeg synes faktisk... Jeg er lidt i tvivl, om jeg har fået noget til campground. Så ved du hvad, vi stemmer på campground, mand. Rigtig godt at tage den, man er i tvivl, om man har fået nogle nye fede ting, man kan gemme sig som, ikke? Okay, lad os prøve at se her. Hvad har vi? Vi gemmer... den her, ikke? Den er faktisk større, end jeg lige troede. Jeg er lidt i tvivl. Ved du hvad, den tager jeg. Jeg gemmer mig her. nej, det kommer til at gå fuldstændig galt, det her. Nå, ved du hvad, jeg gemmer mig her. Vi har en ekstra cola. Vi har en ekstra drikkevarer her. Det finder mig aldrig. Ved du hvad, vi kan lige åbne en af dem her, mens. Vi har jo lige præcis lidt tid. Så lad os lige åbne en af dem her. Og så gemmer vi resten tilbage efter, for så kan vi åbne 3. Er det dykkerbriller? Vi har i hvert fald fået nogle briller. Okay, de er gået i gang her. Slå på Josefine. Nej, du må ikke slå på Josefine. Du må ikke slå på nogen af os. Okay, det er godt. Josefine og mig, vi er ikke blevet opdaget endnu. Vi er ikke blevet opdaget, fordi vi er mega pro til det her. Vi er mega pro. Så er den der godt. Vi er 8 tilbage. Bianca har fundet 3. Natalie. Den. Så. Okay. Lucifer. Hvad gemmer Lucifer sig som? Han blev fundet i hvert fald der. Ved du hvad? Jeg er bare en lille drik, der står her. En lille dejlig drik. Den kan I ikke finde. Den kan I altså ikke finde, og I har ikke behov for ledetråd. I har fanget rigtig mange. Der er liv der. Jeg vil også gerne have nogle liv, altså. Hvad sker der, mand? Gå væk. Bianca, gå lige væk, tak. Bianca, du skal ikke have liv. Du har fundet 4. Du har ikke fortjent flere af de der liv. Please. I skal ikke... Sådan. Det er godt. Okay. Så er vi 4 tilbage. Hvad er de andre gemt som? Lad os prøve at se, hvor er de andre henne. Vi har formentlig en sten derovre. Måske en sten mere derovre. Det er en drik. Er den samme som mig? Han står og gemmer sig derovre. Okay. Vi er 3 tilbage. Okay, vi har ham, der bevæger sig derovre, ikke? Den der. Bianca. Gå lige væk, tak. Nej. I skal ikke have help props. Værhum. Vil du lige gå væk, tak? Værhum. Gå lige væk, tak. Gå lige væk.
I skal ikke herover. I skal ikke herover. Vi tog tilbage. Nej! Dammit! Okay, så nu åbner vi lige. Nu åbner vi lige nogen her. Den er god. Feather and pen til Christmas House. Nice. Ikke dårligt. Og så fik vi en Hayburger Box til Campground. Den har vi lige spillet jo. Vi har råd til en mere. Vi har råd til en mere, venner. Vi gør det. En panda. Den er da mega fed, venner. En panda. Okay. Så skal vi bare lige spille et fedt map nu. Lad os se en gang. Jeg kunne godt tænke mig at spille julemappet, faktisk. Men det virker som om, vi skal i zoo den her gang. Skal vi være pandaen? Jeg er lidt usikker. Pandaen plejer ikke at være... Det er sådan et nemt sted at holde øje med. Okay, lad os prøve se. Hvad har vi ellers? Vi skal have en lille ting. Vi kan være en kanin. Vi kan være den her spand. Okay, lad os lige finde ud af, hvor hører de her spanden til? Og kan vi gemme os som en kanin, måske? Jeg kunne egentlig godt tænke mig at gemme os som en kanin, for kaninen er ikke særlig stor. Og jeg tror godt, vi kan... Jeg tror godt, vi kan gemme os... Der er en mere, der gemmer sig som kanin! Hvad sker der, altså? Det er det kaninland herovre, ikke? Jeg tænker, jeg gemmer mig om bagved her. Jeg tror, at jeg skal stå her. Jeg skal stå her, fordi jeg er totalt yndlingskanin, ikke? Okay, vi er ret mange kaniner lige nu. Natalie, det er godt. Ved du hvad, stil du dig der, mand. Stil du dig der. Det er sindssygt godt lavet, det der. Møgunge, eller mukunge, som der i virkeligheden står. Nu skal du ikke sørge for, at de kommer herover og kigger ekstra meget på kaninerne. Det er ikke nogen god idé. Det er altså ikke nogen god idé. Det vil jeg bare lige gerne lige have lov til at sige, fordi det er faktisk mig, der skal være mesterkaninen her. Mesterkanin Alien Gaming. Okay, de har allerede fundet en. Nej, vi er 9 tilbage. Okay, så de har fundet. August har simpelthen fundet 2 allerede. Vi er dårligt kommet... Vent, jeg har min login bonus. 100 mønter. Nu har vi 200 mønter. Prøv at se, det er totalt random, hvornår jeg logger ind. Jeg har spillet 4 dage sammen lang. Okay. Jeg tænker, mens vi lige venter på at finde ud af, hvad de laver, ikke, så åbner vi lige nogle af dem her. Jeg åbner lige nogle af dem. De er i nærheden af os kaniner. Det der er en skovl til det hjemsøgte hus. Ja. Hvad med herover? Lad os prøve at se. Hvad er det? Et streetlight til militærbasen. Sådan en spotlys. Altså en kæmpe stort lys. Det er da nice. Okay. Vi skal ikke komme herover, hvis jeg finder... Frej, er du nu en lort igen, Frej? Har vi ikke spillet sammen før, Frej, hvor du gemte dig som en lort? Det tror jeg, du har. Har han lige afsløret mig? Frej, har du lige afsløret mig? Hvorfor er der en badeand herover? Har du lige kastet en badeand af dig? Okay, Frej er sindssyg. Der er en lama. Han har en lama. Med 3D-briller på. Hallo? En lama med 3D-briller på, det skal jeg da også have i. Lama boy. Det er August. Eller Augusta. Det kan også være Augusta, okay. Det kan også være Augusta. Du skal ikke slå på kaninerne. Man slår ikke på kaniner. Hvad sagde jeg lige, Augusta? Man slår da ikke på kaniner. Okay, hvem bliver sikker? Ikke mig. Nå, hvad skal vi spille den her gang? Militærbasen kunne være sjov, faktisk. Militærbasen er mega god at gemme sig i. Okay, lad os se en gang. Lad os prøve at tjekke de nye ting, vi har fået til militærbasen. Så vi har fået den her... Der kunne man godt gemme. Der kunne man faktisk godt tage sådan en her. Den prøver jeg altså, fordi mange gange der gemmer jeg mig som en gun ned under noget, og det har vi prøvet nogle gange efterhånden. Men den her, den har vi aldrig prøvet før. Jeg vil ikke mistænke den her, hvis det var mig, der rendte rundt. Det siger jeg bare. Men altså, det kan jo godt være, at folk vil mistænke den alligevel. Jeg vil ikke mistænke den i hvert fald. Så vil jeg så i gang med den, og vi er spændt på at se, om de her de overhovedet opdager, der står en ekstra en af dem her. Lad os lige prøve at se. Mukunge. Jeg troede lige, han havde set det med det samme. Jeg troede lige, at han havde set det med det samme. Han gik sådan meget bestemt hen mod mig, og så gik han væk igen. Okay, der er en, der gemmer sig som en gun under den bil her, fordi jeg ved, der kun er 2 biler. Fundet. Ja. Han går lige forbi mig. Yes, han går lige forbi mig. Hvor er det nice. Okay, så der er ikke ret mange af dem her på mappet. Det vil sige, det er ikke fordi, den her skiller så særlig meget ud, synes jeg. Det er ret smart det her, men til gengæld, hvis der kommer nogle hjælpeting, så så er vi screwed, venner. Så er vi screwed. Liva, forbi. Sådan, Liva. Jeg ser ikke mistænkelig ud. Jeg er perfekt, mand. Health props er blevet genereret. Nej. Cola, gå lige forbi, tak. Cola, gå lige videre, mand. Gå lige videre, Cola. Liva tæver... Cola tæver kassen. Jeg ved ikke, det er lidt svært, at den... Okay, så de har fået et health prop med, at en af dem her er altså... Nu bliver vi fundet. Dammit! Vi har lige nogle gaver, vi kan vente, mens vi venter på at tage et sidste spil. Vi fik 500 mønter. Det er altså 5 nye udklædninger, vi kan købe. 5 nye udklædninger? Damn!
Okay, jamen ved du hvad? Vi køber 5. Okay, så de bliver færdige nu. En shampoo i Sweet Home. Vi får nogle gode nogen efterhånden her. Det kan også være, at vi slutter af som en seeker her. Hvad er det der, en legetøjsbil? I Christmas House, der kan vi være en lille bil nu. Seriøst, vi har sindssygt mange af de her skins nu. Fragile, det er til supermarked. Okay, supermarked. Ja. Så vi køber vores næst sidste, vi kan købe lige nu. Vi kan nu være en lort. Endelig kan vi også være en lort i suge. Hvor er det fedt, mand. Sådan. Og så har vi slangen. Den er også til suge. Nice. Lad os se, hvad det bliver til. Bliver det også? Det bliver nok også. Yes, det bliver også. Okay, den her gang. Der er ikke noget med musen, der lige er givet i den her, ikke? Christmas den house, den har vi vundet. Restauranten, den var ikke så god til. Zoo kunne vi godt spille, faktisk. Ved du hvad? Skal vi lige vinde Zoo her? Ja, lad os gøre det. Okay, lad os nærstudere. Pandaer. Antal pandaer er 4. Jeg holder altid øje med dyrene, men jeg tror, en ting, jeg måske skulle holde øje med, var de her lorte. Så der skal være 2 lorte i det her habitat. Ja, hvor mange skal der være herovre? 1 i det her habitat. Hvad med herovre? Ingen. Løverne, der skal være 1. Det kan jo umuligt huske alt det her. Nå. Der skal ikke være nogen over ved tigerne. De skider ikke åbenbart. Og bavianerne, de laver 1. Og så hvor mange slanger? 2 slanger ser det ud til. Ja. Flamingoerne, ingen bag. Hvad med giraffe? Ingen bag. De herovre, ikke nogen ved elefanterne. Og bjørnene skal der være 2 bæger. Så lige nu har vi holdt rigtig godt øje med, hvor mange bæger der er. Okay, der er i hvert fald en elefant, der bevæger sig derovre. Det har jeg da set. Det er min. Got it. Fik vi den samtidig, eller hvad? Der skulle ikke være en lort herinde. Det så jeg. Skulle der det? Hvad med den der? Den kan jeg ikke slå. Nå, vi må videre. Vi må videre, venner. Fordi vi skal jo altså være champen herinde. Hvad med... Der skulle heller ikke være nogen... Jeg kan godt have misset den der, men lad os lige se. Dammit! Hvad med tigerne? Jeg tror ikke, der var nogen lort inde med tigerne. Den slange der. Er det meningen, den skal være der? Det går ikke særlig godt i dag herinde, og jeg havde lige sagt, at jeg var så god til det her. Lad os prøve at se. Hvad med slangerne herover? Der så vi de 2 der, ikke? Der er ikke mere? Nej, okay. Der er altså 8 tilbage, der gemmer sig. Der er 2 giraffer for meget, det kan jeg da se. Lad os prøve at se. Er den der for meget? Den der for meget, så. Hvad med den der? Hvor mange har vi nu? Nu er der 3, ikke? Der er stadig en giraf for meget. Er den der? Sådan. Jeg ved, der skal være 3 giraffer. Så meget ved jeg. Girafferne har jeg styr på. Der er liv herover. Den tager jeg. Der er en bavian. Der er en bavian, der løber. Så nu kommer du her. Sådan. Got it. Der er nok en spand for meget her. Skal der virkelig stå 2 spande der? Damn. Nå. Der kan man bare se. Den der skal ikke være derovre. Det ser mistænkt sig blod. Sådan. Got it. Nå, lad os prøve at se en gang. Nej, jeg vil ikke bytte lige nu. Beklager, min ven. Jeg vil gerne... Hallo? Hvordan står med det fra? Settings? Lad os se en gang. Okay, jeg leder efter... Okay, der. Ja. Trash can. Okay, så der er en skraldspand for meget. Lad os prøve den der. Nej, okay, den her. Nope. Hvor er den trash can? Vi har kun 4 forsøg tilbage. Spørgsmålet er trash can, der er godt nok mange. Hvad med den der? Den kunne man godt overse, kunne man ikke? Nå, okay. Ja, det kunne man... Augusta blev MVP. Tillykke, Augusta. Godt klaret. Anyways, venner, vi har gjort det endnu en gang. Vi har spillet Gemmerleje. Fik en masse nye ting, vi gemmer som. Jeg håber, I nød videoen. Hvis I gjorde, giv den et like, og så ses vi. Hey!